Fjord F150. Den er nogle stykker herovre. Hvorfor kan folk egentlig så godt lide? Det er bare fordi, det er sådan en basal god bil. Den indeholder det, de kan bruge. Så er det jo noget, at man lidt ligesom, hvorfor er Volkswagen, hvorfor er det sådan en bil, bare stoler på. Det er fordi, det rygte, den har. Ikke? Den opfylder det, mennesker vil have i en bil. Hvad er det nu for en by, vi er i? Calgary. Det er en verdenskendt by, det her. Men de havde de der, er det verdenskendt? Ja, verden ved godt, hvor Calgary ligger. Men er det en verdenskendt? Altså det er sådan et, er det Michael Jackson det her? Nej, det er ikke Michael Jackson. Det er en by, hvor rigtig meget nordamerikansk landbrug handles igennem, og rigtig meget olie og gas. Fordi de har meget olie her i Alberta. Har de ikke også meget olie? Kortet er simpelthen fyldt nu. Er der... Er der et billede, der kan tage... Jamen, vi har optaget simpelthen så meget film, skal. Hvordan fjerner til Jeg har et kort mere, så bare har jeg lagt filmen over på noget andet og sådan noget.